Velkommen tilbage til Fodboldfilosoferne. I dag, der har William og jeg valgt at tage To gæster med. Ja. Kan I lige præsentere jer selv? Jamen, mit navn er Oscar. Og tusind tak, fordi jeg måtte være med. Ja, selvfølgelig. Selvfølgelig. Ja, mit navn er Philip, og jeg har ventet Lars at være med. Og jeg er både Brøndby og Chelsea-fan. Jeg tager lige mikrofonen lige lidt. Ja, jeg er Tottenham og FCK-fan. Sådan. Det er helt rigtigt. Undtagen lige Tottenham. Ja, det er ikke helt godt. Det er ikke helt godt. Det er rigtig godt. Det skal jeg ikke helt sikker på. Nå, Wilder. Hvad er det, vi har på listen i dag over det, vi skal tale om? Jamen, jeg tænkte, vi kunne snakke lidt om min kære Xavi, og så Jürgen Klopp, som er stoppet som træner i løbet af, det var vel ud over 48 timer, hvor de begge to bare lige valgte at sige nej tak, vi ses. Stopper begge to her til sommer. Jamen, jeg så Xavi, han sagde, at lige meget om de vinder Champions League eller ej, så stopper han stadig. Ikke fordi de vinder Champions League. Hvem ved? Hvem ved? Det gør de højst sandsynligt ikke. Nej, man har vel lov at håbe, ikke? Jo. Hvad er det, den hedder? 99% chance, 1% faith. Ikke det? Den der Nike-reklame med Neymar. Men ja, Jürgen Klopp. Det er jo jeg, Premier League-mænd, som kender ham godt. Har nok smadret alle jeres hold. Ja. 7-0, William. Flere gange. Kæmpe mand. Hvorfor skulle du nævne 7-0'eren? Ja, men jeg tænkte bare lige, det var relevant. Jamen, jeg føler virkelig... Jeg tror, at nu hvor han stopper, så har United meget bedre chancer, end hvad de havde før. Jeg føler, at Klopp, det var sådan... Man når lige ind i en god steam, og så kommer Klopp bare 7-0, 4-1 og sådan noget, altså. Så jeg tror virkelig kunne hjælpe os. Og i hvert fald Chelsea på en 10. plads. Jamen altså, jeg har jo smadret Klopp mange gange. Men altså, det er meget godt at se lidt. Klopp er jo en mand, som der kom ind i Liverpool, både har forandret... Det var derfor. Sorry. Det var lige simpelthen din lyd, der var skruet lidt ned. Sådan der. Klopp er jo en mand, der er kommet ind i Liverpool og forandret klubben og brugt fans sammen igen. Og få dem endelig op og vinde store trofæer igen. Jeg har været der i lang tid. Det har han. Altså længst til siden i rigtig mange år. Er det 9 år, han nåede? Ja, det var vel fra Dortmund, han kom. Ja, det er altså lang tid siden. Hvor han også været... Det var vel... Ja, var det sidste gang Dortmund vandt Champions League? Eller ikke Champions League, undskyld. Bundesliga hedder det. Jeg tror, det må det være. Ja, det må det. Mm. Jo, under Lewandowski og Reus-tiden. Oscar, føler du så, hvis når Klopp han er ude? Nu har Tottenham jo faktisk en ret god sæson, den her sæson. Det er faktisk, det har du ret i. Føler du den næste sæson, at de så faktisk har en chance for at vinde ligaen? Jeg synes, det er meget stort at sige, at de skal vinde ligaen, men det åbner nogle muligheder for Tottenham, og ja, Liverpool har været en stor modstand i lang tid i forhold til Tottenham, så i hvert fald i forhold til Liverpool, så tænker jeg, at vi får en god chance fremadrettet. Ja. Men tror vi så, at nu hvor Klopp han lever, tror vi så også, at der er nogle af de der store figurer dernede, Van Dijk, som har været der, kunne han godt finde på at skifte hen til en anden stor klub? Det tror jeg ikke. Det tror jeg da ikke. Nej, jeg tror ikke... Jeg tror ikke, han kan. Jeg tror, at Van Dijk, han er blevet stor i Liverpool, og han har valgt bare at blive der. Fordi der er jo ikke nogen grund til at tage til Saudi nu, hvor han altså stadig er fucking insane. Han er jo vanvittig. Nej, det vil ødelægge hans karriere fuldstændig. Det vil ødelægge hans karriere fuldstændig, og ja. Men sådan on the rise som Trent, kunne han finde på at tage en Real Madrid, hvis de får sådan en virkelig dårlig træner? Nej. En, som han bare ikke kan med? Det tror jeg simpelthen ikke. Real Madrid? Det kunne godt være, jeg nævnte bare... Real Madrid? Altså, nævn deres højre bak. I Carvajal? Ja, hvor gammel er han? 33, tror jeg. Ja, det kunne godt være sådan en Trent. Jeg tror sådan en som Trent. Jeg tror godt, han kunne finde på at skifte, faktisk. Ja, men ikke til Real Madrid. Lad os lige være... Altså, de der 2 Champions League-finaler, de har givet ham PTSD. 100%, altså... Det har også været et rygte mange år, at han ville tage til... Jo, men det er jo aldrig blevet en realitet. Det er da ikke noget, der kommer til at ske. Nej. Altså. Nej, jeg tror, Trent han bliver. Jeg tror faktisk, de fleste bliver. Jeg tror sådan en mand som Mohamed Salah her om et par år, så tager han nok til Saudi eller whatever. Men han er jo heller ikke... Han er jo past his prime, ikke? Stadig meget god. Det skal vi ikke... Det skal ikke misforstås. Lighedens skade i AFCON. Ja. Som er værre end hvad de havde først havde regnet med. Ja. Godt slå ham lidt tilbage. Rolig nu, William.
Rolig nu. Jeg sidder stadig og drømmer lidt. Hej Jacob. Hold da op. For helvede. Ja, Det var ham, hej. som ikke gad at være med. Det var ham, der ikke gad at være med i dag. Det var sgu... Det havde han ikke nok ball knowledge til. Nej, det Nej, det har han ikke. det sker jo. Ja. Nej, hvad synes vi? Xavi? Altså... Altså, i mit hjerte, der er jo heartbroken. Men jeg ved jo godt, det er det bedste for klubben. Vi performer jo overhovedet ikke i nærheden af, hvad Barcelona Overhovedet ikke skulle optimalt. performe. Altså, taber jo 5-3 til, Villarreal. Det er jo fuldstændig sindssygt. Hvis man ikke kan manage sådan en stor klub som Barca og vinde over... Altså, de skal jo vinde over alle hold på nær. Nogle gange Atletico Madrid måske, nogle gange Real Madrid måske. Der skal de jo vinde alle kampe. Altså, La Liga har jo slet ikke det samme niveau, som de havde før i tiden. Og ja, fair nok at tabe 1-2 kampe i sæsonen, hvor på en dummert eller whatever. Men jeg ser hele tiden de der forsvarsspillere, som bare mister bolden, sådan, altså nede i forsvarskæderne, ligger en dårlig aflevering, glemmer at clear bolden ordentligt. Jules Koundé er fuldstændig hjernedød, så mange gange han gør det. Det er helt vildt. Altså, hvordan kan man lave så mange fejl? Jeg forstår det ikke. Og altså, al skyld, synes jeg ikke skal lægges på Xavi, fordi at spillerne er heller ikke, har ikke det rigtige mindset, og de er heller ikke klart til at være et storhold lige nu. Vi mangler en angriber. Vi har ikke nogen angriber. Altså, vi tager okay, at lidt for tidligt at snakke om ham. Lewandowski, altså han er nede og spille centerback. Jeg forstår ham ikke. Altså, oh my god. Hvordan kan man gå for at score så mange mål sidste sæson, blive topscorer i La Liga, til så at være så fucking ringe? Og det er jo ikke fordi, at han er mindre ripped nu. Han har stadig virkelig fin form og sådan noget, men det er som om, han bare har mistet det der kick, han havde i sidste sæson. Ja. Så jeg synes, det er forkert at sige, at al skyld skal lægges på Xavi, men det er det rigtige valg for ham at forlade klubben som en gammel Barcelona-spiller. Fordi at han ved godt, at han ikke gør det bedre. Og han er jo flere gange, eller her i, det var vel en interview, der blev lavet med ham, der forklarede han, at som en gammel Barcelona-legende, så ved han godt, det er det rigtige at gøre, og forlade klubben her til juni. Og så har han valgt at opgive al sin løn indtil hans kontraktudløb. Ja, så han sparer lige op til fremtidig træner. Ja. Løn. Ja. Hvem tror du så kunne komme som replacement? Er der nogen på en liste, du gerne vil have? Og hvad ser du egentlig som rigtig vil kunne ske? Ja, altså, der er jo klar en etter på listen. Det giver jo sig selv. Det er umuligt at få ham, tror jeg. Det bliver ikke nu. Måske om 10 år, når han lige er lidt længere henne. Men jeg vil jo gerne have en skaldet mand tilbage. Jeg vil gerne have Pep tilbage. Men det vil alle Barcelona-fans. Jeg tror bare ikke, det er muligt. Og så, så har jeg jo også set virkelig mange rygter med Klopp, men jeg tror simpelthen ikke, han er klar til at tage over i Barcelona. Og specielt den måde, han stoppede i Liverpool med, at han sagde, at han var træt, og han ikke kunne mere og sådan noget. Så det tror jeg heller ikke er realistisk. Så håber jeg jo lidt på en Premier League-manager, en italiensk, Di Serbi, fra Brighton, som også er blevet rygtet stort til Barcelona. Han kunne være interessant. Han kunne ikke vinde os Champions League, men han kunne i hvert fald bygge noget stort, i hvert fald i ligaen og sådan noget. Men ja, hvorfor nogle manager er der til rådighed lige nu, som kunne vinde os Champions League? Det ved jeg virkelig ikke. Nej. Så skulle det være... Ja, jeg kan ikke engang nævne en, tror jeg. Jo, vi hiver lige Zidane. Zidane. Ej, det tror jeg sgu ikke, han gør. Nej, det havde været lidt vildt. Det vil jeg faktisk helst også gerne undgå. Det er jo en skaldet mand. Ja, det er rigtigt. Nej, det er rigtigt. God skaldet mand. Ja. Ej, men føler vi så, altså... Nu kigger vi på Klopp. Altså, han havde været ude, ikke flere Premier League-klubber, hørte jeg noget om. Men hvad med landsholdet? Nagelsmann har jo lige fået positionen her i september sidste år, tror jeg det var. Kunne han blive skubbet ud, hvis han har et dårligt EM nu? Ja, det kunne allerede Det tror jeg der. sagtens. Efter Sagtens kort tid. for en Jürgen, som jeg tror har drømt om at være Tyskland-manager på et tidspunkt. Når han bliver skubbet ud efter EM, så kan det også være, at... Eller hvis han bliver skubbet ud efter EM, og de klarer sig godt, så kunne det jo godt være, at Jürgen han var klar til at tage over der. Men altså lige nu, der ser jeg da Nagelsmann som den klare Tyskland-manager. Ja. Ja.
Philip, Det er- Chelsea, 10. pladsen, ikke? Altså, Ja. nu hvor vi taler om managers, hvad synes vi så om styringen dernede? Der har jo været mange trænerføringer over de sidste par år, som alle sammen, næsten alle sammen i hvert fald, udover en Thomas Tuchel, som egentlig bare ikke er gået godt og er blevet fyret hurtigt efter et halvt til et helt år. Men lige nu tror jeg, det rigtige det er at holde fast på Pochettino. Han er også, altså, det bliver ikke spillet lige så dårligt, som der er gjort tidligere. Han er begyndt at få lidt styr på holdet. Alle de unge spillere, som jeg også har. Jeg tror, jeg kan nævne 3 spillere fra jeres starttruppe. Jeg føler, at det er lige før, det er sådan en Barcelona-ting. At hver uge, så har I, så har I sådan en ny ung spiller, som jeg slet ikke ved, hvem er. Andet end Barcelona plejer så at spille godt. Rigtigt. Altså, men Chelsea plejer ikke at gå så godt. Så er en ny centerback. Altså, jeg ved ikke, hvor de kommer fra. Ja, jeg ved da heller ikke, hvor Barcelonas kommer fra. Altså, Det er jo fuldstændig sindssygt. Nu ved jeg godt, det er lidt ude af kontekst der, fordi vi lige er gået videre. Men at tage en 16-årig centerback ind Det var til fuldstændig at starte mod Real Betis, det var fuldstændig sindssygt. Ja, det er vildt. Crazy at vælge at sætte en 16-årig ind som, på hans debut og spille sådan en vigtig kamp. Det er jo helt vildt. Jeg tror, det var den første gang i mange, mange år, hvor 2 16-årige spillede på en gang. Der er jo så en af dem, der performer rigtig godt, drenge. Lamine Yamal, der lige scorer en basse og sådan noget. Han er bare også speciel. Men det var ikke det, vi skulle snakke om. Det var bare lige... For at komme tilbage til Chelsea, så er det jo også, altså, i det her transfervindue, der har Pochettino også ude at sige, at vi skal ikke signe nogle spillere, fordi at, det har man også set over de sidste 2-3 transfervinduer, at vi har simpelthen signet for mange spillere, for mange spillere uden kvalitet, altså for mange spillere, som simpelthen bare bliver købt ind, men der er ikke nogen plan for, sådan, hvordan de skal spille på holdet. Ja. Og det er jo også det, der har været problemet. Der har simpelthen været for meget udgang, og for eksempel hvis man kigger på Liverpool, der har jo altid været en meget fast trup, som, altså, det handler også om at kende hinanden på truppen. Og det er også det, derfor, at jeg håber på, og tror på, at det kan blive bedre, at holdet skal gå mere sammen, og så begynder resultaterne så at komme efter det. Men det føler jeg også godt, at man kan se sådan en som Parma. Altså, da jeg så om første gang spillede, så tænkte jeg, lige nu en af de der Chelsea-bumser, som aldrig bliver til noget. Altså, jeg er nødt til at indrømme, at han har da givet mig gode point på mit Premier League fantasy-hold. Ja, Altså, det havde jeg sgu ikke lige regnet med. Penalty merchant. Men altså, dygtig, rigtig dygtig. Meget dygtig. Godt transfer, kvalitetstransfer, hvad var det, 45 millioner? Ja. Ja, og han spillede jo heller ikke dårligt for City, synes jeg overhovedet. Nej. Viste rigtig stort potentiale og lignende, men ja, lidt en penalty merchant. Også lidt, altså scorer også mange mål, ikke? Ja, det gør han. Det gør han. Nicolas Jackson. Ja, men han er simpelthen så dårlig. Ja. Han står altid de rigtige steder. Ja. En fodboldspiller, det er fandme til på, at han ikke er det. Ja. Men jeg synes, Gallagher er begyndt at vise noget. Gallagher er begyndt at vise noget. Han er begyndt at blive rigtig god, Det er også en synes spiller, som vi gerne vil have i Chelsea, som kæmper for holdet, og altid vil give den 100%, som der er jo mange spillere, som tydeligvis ikke gør. Ja. Så Gallagher er en virkelig fed mand at have på midten, og efter der også har været lidt rygter om, at han måske vil skulle sælges, så det er meget godt, at vi holder fast på ham, fordi at, det er en rigtig vigtig mand på vores midtbane nu. Og Oscar. Altså, jeres græske manager, han er jo faktisk nok den eneste manager, vi taler om lige nu, som faktisk klarer det godt. Han er bare dygtig. Han klarer det virkelig godt. En mand, som var meget tvivlet i sommeren, da han kom ind. Jeg tænkte også, hvordan fanden udtaler mig overhovedet hans navn? Altså, jeg har ingen idé om, hvem han var, hvor han kom fra. Et eller andet. Bla, bla. Ja, jeg kan heller ikke huske det, men eller noget. Ja, det går han meget tog holdet godt. med storm og viste virkelig holdets potentiale og hentede nye spillere ind. Og Timo Werner. Jamen prøv at, nu synes jeg lige, vi skal tale realistisk her. Madison, fantastisk. Ekstremt god indtil han blev skadet. Sindssyg playmaker. Sindssyg, fuldstændig. Altså, det var jo helt magisk at se. Han var den bedste i Premier League. Ja, offensiv midtbane. Ja, det er 100%. Vicario. Van de Ven. Van de Ven. Altså, også rigtig god spiller. Ja. Men så får de der dumme skader der nogle gange. Altså. Ja, det kender jeg godt. Jeg tror også, at Real Madrid gør med de der ACL-tærs. De er på 4, 3 eller 2, tror jeg. 2. Er det kun 2? Er det ikke kun Eder og Courtois? Jeg synes, der var endnu en. Nej, det kan godt være. Det kan godt være. Det er bare mig, der er delusional. Vi har jo også lige en. Gavi. Jeg tror ikke, vi har en. Jeg har lige fået at vide, at vi har fikset problemer med Rashford nu. Han har været ude at drikke efter en eller anden kamp.
Som en den bums, han er. Ja, det var Og stort. blevet Har han opdaget i været det. ude at drikke? Ja, han har været ude Er og det feste derfor, og sådan han er noget. faldet ud af Det er derfor, han er faldet ud. Ja, hvad Men så? der er kommet official statement ud, at de er gode venner nu, og det er klaret med Ten Hag. Jeg så også et billede, hvor han var ude og drikke, og han fyrer simpelthen lige sin jubelscene. Hold da op, hold da op. Altså, rimelig fedt billede. Ja. Koldt spiller. Han er en stilet spiller. Ja. Stilet spiller. Jeg kan enormt godt lide Rashford. Jeg kan ikke lide ham, når han spiller mod Barcelona. Men specielt ikke i Europa League. Nej, det det er en god kamp. Ja. Det er fint. Det er bare fint. Jeg kan da også nævne mange kampe, hvor det måske ikke har været så sjovt for jer. Ja, det var ikke nemt. Nej, det er fint, så lad være. Men for at vende tilbage til Tottenham. Ja. Jamen, hvis vi skal snakke om Vicario, han har jo virkelig performet sindssygt og reddet Tottenham utallige gange. Og virkelig bare været den her stabile målmand og har haft den højeste save rate i Premier League i lang tid nu. Og ja, jeg ved ikke lige, om han har det stadig, men det tænker jeg, han har. Han redder i hvert fald virkelig mange bolde, og mange farlige bolde. Mm. Det er helt vildt, synes jeg. Og så kom ind. Han skulle bare en klublegende ud, Ja, Lloris. som Hugo Lloris, som har virkelig. stået i hvor mange år nu den ende. Og så kommer han ind og faktisk præsterer. Fordi han har måske købt ham i sommeren, eller er han gammel reservekeeper, ved vi det? Ja, han ikke købt ham i sommer. Jeg tror, han har købt det sommer. Ja, Det så- mener jeg også. Og så kommer han ind og præsterer så godt. Det er altså imponerende. det er meget Også i en klub som Tottenham, som er altså... Det er ikke en af de stærkeste hold her de sidste par sæsoner. Mhm. Så kom ind. Jeg tror, han er en af grundene til, at de faktisk står så stærkt. Jeg tror, han er en stærk, Ja, ja. jeg tror også, han er stærk personlighed inde i Jeg tror også, Keyplayer for omklædningsrummet. jeg tror også, William han er lidt misundelig. Fordi de skulle, Ja, det kan godt betale, være. de skulle betale en lille pose penge for deres... Jamen, så har vi jo fået vores tyrkiske målmand, som endelig har fået hans første debut Ja. imod et dårligt hold, men de 2 mål, som blev lukket ind, synes jeg ikke var hans skyld. Jeg synes faktisk, han burde spille over under der. Jeg har sådan en fidus til ham nu jeg faktisk. synes næsten, min mormor burde blive spillet Ja, over under. Det er køb. Men fanden havde også regnet med det. Jamen, Nok Ten Hag. verdens bedste målmand på det tidspunkt i Champions League også. Mhm. Spiller ekstremt godt. Går hen Verdens og bliver... bedste, vil jeg ikke helt sige. Nej, en af dem. En af dem. Champions Ja. Leagues bedste i hvert fald. Mm-hmm. Ja. Og så går hen og bliver bare en af de... Altså, jeg vil jo tage Gabata over for Ronana. Selvfølgelig. Gabata. Uden tvivl. Så skifter han til Wolfsburg. Kunne han ikke godt tage en United? Jo. Den kunne godt lige Prøv, hive den jeg trøje på. vil 1000 gange hellere have Grabata, end jeg vil have Onana. Det vil jeg. Det vil jeg. Det siger jeg her. Det er mit statement. Jeg vil hellere have Grabata, end jeg vil have Onana. Jeg tror ikke, Philip vil. Så kan han rette rundt med en klam maske på United. Jamen, han er da ikke at kigge på, men han er da sgu da pissegod. Tænk på de fede tweets, I vil få. Som, 7 points out of this shithole. ja. Altså, det er seriøst bedste tweet, jeg tror, jeg nogensinde har set. Altså, imod Viser også- Gala. viser også lidt om hans sådan, personlighed og hans karakter, at han er jo faktisk en kæmpe svin. Ej. Ja. Var det vi havde under det her punkt? Ja, det tror jeg. Mere eller mindre. Er det så vores... Jamen, jeg det tænkte okay. faktisk... altså, vi havde en sjov idé, hvor at vi kunne prøve at sammenligne alle vores, vores bud på det bedste hold sammensat nogensinde. Altså for eksempel, hvis jeg siger, den bedste mål nogensinde er Buffon, og så den bedste højrekan nogensinde er Messi. Ja. Og igen, ligesom vi gjorde sidste gang, hvor vi lavede Team of the Year, så tænkte jeg bare, at vi kører en 4-3-3, og så, så ser vi, hvad der sker. Så har vi fået lavet vores all-time XI. Jo. Og jeg tænker, at vi kan starte med målmanden. Skal jeg bare starte, eller hvad? Ja, okay, bare. Jeg har valgt at køre med 2 gange triple Manuel Neuer. Prøv at. Jeg synes, der er selvfølgelig nogle diskussioner her i forhold til Bonucci. Måske, Casillas? Sikkert. Men du Buffon? Nej, Buffon, Bonucci, hvad snakker jeg om? Buffon. Nej, Bonucci Oh på mål, my det god. gør så- Bonucci på målet. Ja, Bonucci på målet. Ej, Det gør det ud. ej, det er en talefejl. Nej, men jeg har også Neuer på mål, men Buffon, han er altså også en han er også skarp deroppe af. contender. Jeg har valgt Buffon. Du har valgt Buffon, Ja, men det er også helt fair. Jeg har også valgt Buffon. 2 Okay. på Buffon. En højre bak? Har han nogensinde vundet Champions League, Buffon? Jamen, havde han ikke et VM? Han har en VM, Han har VM 6 i nej. hvert fald. men det har Neuer Det også. har Neuer også, det er Ja, rigtigt. den er også. Og han har også 2 triples. Ja, Ja. Nå. Så har vi vores højrebak, og jeg har gået med Dani Alves. det er også. Ja, det har jeg det også. er også. Nå, Ja, men der så er ikke der jo så meget. faktisk ikke så meget at diskutere der.
Så har vi centerback. Der har jeg jo gået med den ene som Maldini. Det er jeg også. Maldini. Ja, Maldini er Maldini på den ene. Ja, og så har jeg gået med Van Dijk. Ja, Ramos. Eller... Fuck. Ramos, jeg har også Ramos som... Men jeg har også Jeg en har også Ramos. honorable mention som en næste. Ja, den er også den, jeg Ja, Altså, prøv jeg vil gerne lige indrømme, om at skulle have været på. Sorry. Ja. Ja, det var lige mig, der... Jeg tog den har der. Nesta som min anden centerback. Okay, det kan jeg godt respekt. Okay, så har jeg venstre bak, hvor jeg har Roberto Carlos. Ja tak, det er også. Det har jeg også. Det er også. Så har vi den ene center midt, hvor jeg har valgt Iniesta. Jeg har valgt en Zidane. Jamen, Føler på en team. Jeg har også en Zidane. Jamen, jeg har også en Iniesta og Zidane, faktisk. ja, jeg har også en Iniesta og Zidane. Jeg har en Kevin De Bruyne. Der er også. Den er vild, den er vild. Den er vild, dreng. Den er kras, fordi han så ikke spiller. Men jeg føler, Nej, at det men- han performer og sådan noget. Jeg vil men- hellere have en Kevin De Bruyne, end jeg vil have en Iniesta. Der har lidt ligesom Van Dijk. Om, Det siger jeg så også. om 3-5 år, det er der, hvor du kan begynde at sende på. Men Jamen jeg er 100% Nu skal jeg bare lige vide- enig nu skal med jeg- Iniesta også. Rigtig god. Iniesta har vundet VM. Han har vundet Champions League. Han har været en kynisk del af Barcelonas midtbane i 15 år, hvor han spillede der. Startede hver kamp, han kunne. Altså, jeg kan slet ikke se, hvordan at De Bruyne på et City-hold, som lige akkurat nu har vundet Champions League, skal op og være på samme niveau som Iniesta i din optik. jamen, Det er jo jeg tænker på et triple vindende hold sidste sæson. Og lige snart Kevin han er ude, så står de og vakler. Mm. Så at han kan gøre så meget, det føler jeg burde give ham Virkelig en et nøglespiller guld. for City. Ja. Men det var Iniesta også for Samler Barcelona. Det var han. 100% enig. Ja. Jeg vil også sige, at han var også glemt op i mit hoved i næste. Jeg havde slet ikke tænkt over ham. Ja, Men heller ikke mig, faktisk. Så har vi har lavet en cam, en offensiv midtbane, hvor jeg har valgt Maradona. også mig. Ja, det har jeg også. Også mig. Ja, jeg er meget enig. Ja, meget enig. Højre kant, der skal ikke være nogen tvivl. Messi. Ja, Angela? Messi? Der er ikke nogen tvivl. Messi. Helt ud af skid. Skulle bare til at fyre Di Maria ind. Di Maria ind, ja. Ej, så langt i målet. Nej, så har vi vores venstre kant, hvor der burde heller ikke rigtig være nogen tvivl. Jeg har gået med Cristiano. Ja. Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo. Toppen. Toppen. Ja. Altså, jeg er meget splittet, fordi at jeg har en meget, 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 meget stor kærlighed til Luis Suarez. Jeg synes ikke, han er der. Men han er meget tæt på i min optik. Han fuldstændig fantastisk spiller. Jeg elsker ham. Men jeg har valgt at gå med Ronaldo Nazario. Det er jeg også. Det har jeg også. Jeg føler, jeg var meget sikker på. Jeg er sikker på den. Jeg kan godt lide Suarez. Men Jeg kan jeg er enormt ikke godt helt lide. deroppe. Ej. Jeg ligger lige på niveauet nu. Jeg synes, han er den anden bedste nogensinde. Ja. Det synes jeg. Men Jeg kan godt følge dig. var det ikke det for i dag? Jo. Jo, Det tænker jeg. Tænker jeg. Det var super hyggeligt at have med, drenge. Det kan Mhm. være, at vi skal gøre det en anden gang. Jamen, jeg er på lige snart de ringer. Og tak til jer, der lyttede med derude. Skide godt. Tak Jeg er for meget det. glad for. Ja, tak for det. Hej hej. Husk at like og subscribe. Ja, selvfølgelig.